Gutter, velkommen. Og piger, Therese, Mia og de andre til en ny video. Vi skal handle ind, fordi den her video den kommer til at handle om vores første fiskekonkurrence ude ved søen. Så selvfølgelig skal det handle om søen igen, tænker jeg nok. Ej, hvor dejligt. Hvor fanden er ejendommene henne? De er derude et sted. Ja, dem har vi også nogle nyheder omkring, men det er ikke i den her video. Det her, det bliver fuld fiskevideo. Det bliver konkurrence. Det bliver drengehyl. Det bliver kold fadøl. Det bliver pølser. Det bliver store fisk. Så hvad kan I forvente af den her video? Indkøb, grønne områder, klargøring, konkurrence. Vi glæder os. Lad os komme ind og handle. Vi har en lang indkøbsliste, vi skal igennem. Det er onsdag i dag. Du kom hjem fra ferie i mandags. Vi arbejdede i går, sådan lidt en hyggedag. Skal lige catch up. I dag, der starter det rigtige arbejde. Lad os komme i gang. Vi har en lang huskeliste her. Og jamen, vi kommer der noget igennem, Simon. Det bliver godt nok praktisk lige pludselig, hva'? Ja, med en masse ting, faktisk. Her har vi nogle permanente markers. Ja, vi fortsætter lige. Vi skal lige ind igen. Fordi at herinde, der havde vi ikke en vogn med første gang. Og kul, det er tungt. Det er 20 kilo kul per pose. Vi skal have 5 poser, det er 100 kilo, Simon. Det er godt regnet ud. Så vi går lige en omgang igen. Vi ville så gerne have en igen. Begge to. Mm. Okay, det var slet ikke 100 kilo, det var faktisk kun 50 kilo. Ja, jamen så nåede vi da også rundt igen. Der var godt nok mange, der var på restaurant i dag derinde. Der havde de flottet sig. Ja. Men vi er også ved at være tæt på den første, selvfølgelig. Så. Nu kommer vi lige ind fra Harald Nyborg af. Hvad er det, man kan se? Ja, det skjulte sig ikke så godt. Vi kommer lige ind fra Harald Nyborg af, fordi vi skulle bruge noget pavillon og nogle ting, de ikke havde inde i Biltema. Det viser sig så at være en rigtig, rigtig klog beslutning at tage ind i Harald Nyborg, Simon. Vi skulle måske egentlig have startet i Harald Nyborg, fordi det viser sig også, at mange af de ting, vi troede, vi kunne have fået... Vi fik billigt i Biltema, det kunne vi egentlig have fået lidt billigere i Harald Nyborg. Ja. Men udvalget var så større i Biltema, så vi kunne få mere. Ja, men man kan så sige, at hvis vi startede i Harald Nyborg, så der var jo lige en mulighed, der åbnede sig derinde. Det er rigtigt, ja. Malte lavede en Malte. Jeg lavede en Malte. Jeg så 2 gutter, der kom gående med et rygmærke, hvor der stod Varde Fadøls udlejning. Og vi skal jo sælge fadøl. Det har vi fået lov til. Og så gik jeg lige hen og så sagde jeg, hey gutter, kan I lige hjælpe mig? Vi har købt Hebo Fiskesø, og vi skal have noget fadøl til på lørdag. Ja, det var sgu da bare i orden. Der kommer 100 liter på lørdag med et anlæg. Altså, bumme lumme, så skal vi ikke selv ud og hente anlæg. Vi skal ikke selv ud og hente postager. Det kommer bare til os. Ja, og så tænker I, jamen selvfølgelig skulle I da... Altså, hvad havde I tænkt på til at starte med? Men det er fordi, vi kommer fra Esbjerg. Mm-hmm. Så tidligere så har vi altid brugt depot her i Esbjerg. Fordi det er sådan dem, der sidder på det her. Ja. Så det tænkte vi da bare, men det er dejligt. Det er lokalt. Helt perfekt. Lokalt. Og det gør vi. Så er vi færdige med... Den må ikke blive væk, den her. Så er vi færdige med handlen. Vi har lige været inde i Dagrofa Food Service her i Esbjerg. Fordi inde i Dagrofa, det er lidt mere... Det skulle for os konger herinde. Kongerne af baronen. Kongerne af baronen. De har nogle ting inde i Dagrofa, som du ikke kan få andre steder. Blandt andet, Simon, kan du lige tage os igennem? Hvad har vi købt herinde? Paptallerkener til pølser, tænker jeg nok. Ja, pølsebakker. Det er jo sådan noget, man kan få derinde. Og så altså, alt er sådan noget emballage her. Altså, hvis I skal lave en dønerboks eller sådan noget, de er derinde, pizzabakker, alt sådan noget sjovt noget. Sådan, der er heller ikke ret mange, der sælger AH pølseketchup. Det er vigtigt, at det er det rigtige, du får til dine pølser. Ja, åbenbart. Men ellers så prismæssigt, det er sgu det samme langt hen ad vejen. Det er lige før, jeg tror, at nogle ting vil du nok godt kunne finde billigere, når det er på tilbud. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Men det er bare nemt, det derinde. Og det er en dejlig, god stemning derinde. Stille og roligt. Ja. Så fedt. Skud til Dagrofa. Skud til ham, der stod og bippede vores varer ind. Flink fyr. Virkelig flink. Nu skal vi videre. Skal man egentlig have CVR-nummer herinde? Eller skal man bare være medlem, har jeg sådan tænkt på? Du skal have et kort i hvert fald, som er tilknyttet et CVR-nummer. Ja, okay. Skal jeg bare lige stå og snakke lidt, mens du pakker varerne ud her? Ja, sådan er det jo tit, ja. Ikke også? Ikke også? Det er en ny dag. Det er det. Og i går, der havde jeg glemt kameraet derhjemme. Malte ringer til mig klokken lidt i 8. Hej Simon, jeg er i bilen, jeg er snart på stålværket. Jeg har ikke kamera med. Skal jeg vende om? Nej, ved du hvad? Der tænkte vi nej. Det er vi ikke tid til. Vi var i gang i går. I går, der var vi ude ved søen hele dagen. Det var sved. Det var varmt. Varme. Græs. Hæk.
kanter, søgræs. Og altså, men nu tager vi tager jo lige med i dag, fordi vi har husket kameraet. Ja, det har vi. Den Men er lige her. vi har jo lavet den her konkurrence, og vi var ude at måle op, Malte og jeg. Så lige rough med målebånd. Ja. 5 meter per deltager. Der kan være plads til 70. Hvad sker der så? Så sker der det, at vi løbende har fået nogle tilmeldinger. Og vi når op på de her 45-ish. Og vi begynder at være sådan, om 50, så er vi også glade. Ja. Og med det i hovedet, så bliver vi egentlig... Jeg ved ikke, man vender sig lidt til 50 og tænker, fedt, det skal vi nok få plads til. Så har folk også god plads, og vi skal ikke klippe for meget ned. Og så laver vi så lige sådan en lille teaser-video til Facebook omkring konkurrencen. Vi har stadigvæk lidt plads. Vi har jo målt op til 70 pladser herude. Det bliver måske lidt tight, men det er det, vi giver mulighed for. Ja, det bliver svært at nå at fylde alle 70 pladser ud. Og nu er der så 60 deltagere. Ja. Og da vi så i går er ude og klippe ned, gør klar. Så tæller vi lige pladserne. Ja. Endnu en gang. Og da vi er halvvejs, der kan jeg huske, vi siger 21, 22. Og ender så med at sige, 50 det er et godt tal. Ja. Men vores teaser-video stak jo lidt af, så nu bliver det lidt knævn. Så vi skal sikkert klippe en masse ned i dag for at få plads til 60 deltagere. Ja, det finder vi ud af. Vi skal ud til søen. Vi er i gang med at pakke bilen med alt det, vi skal bruge i morgen. Og vi har en lang liste. Vi skal fylde vand i dem der. Det skal vi også have gjort. Vi skal have pakket præmier ned. Vi skal have pakket kul til grill. Vi skal have det hele. Det er et kæmpe projekt, det her. Første gang. Nu prøver vi at holde det her konkurrence her. Det skal lige siges, vi tjener ikke over en rød reje på at holde den her konkurrence. Det er virkelig dårlig business. $0. Ikke engang vores tid at tjene hjem. Det er jo minus. Vores tid er du da tosset. Den er aldrig tjent hjem, vores tid. Prøv at høre. Vi gør det her udelukkende for at holde en sjov dag, og for at give dem fiskere ude hos Hebo det, som de har spurgt om i lang tid. Hvornår kommer konkurrencen? Jamen, den kommer nu. Yeah. Og vi kan fandme ikke være bekendt og holde en konkurrence, og så lukke 100 fisk ud, fordi vi skal tjene nogle penge. Nej, det skal fandme være, det skal sgu være en sjov dag. Der skal være masser af fisk. Altså, vi har 60, lad os sige, der kommer 60. Her på YouTube, der er vi ærlige, det har vi altid været. Lad os sige, der kommer 60 deltagere. Det er 30.000 i direkte indtægt. Fordi for tilmeldingerne. det koster 500 per. Det koster 500 per deltager. Det er 30.000. Vi har allerede brugt de første 22-23.000 på fisk. Og ikke sådan noget? 20, lidt over 20? Ja, det kan jeg ikke huske. Jo, sådan 23.000. Og så alt det, vi købte i går i Biltema og i Harald Skrald og så videre. Så skal vi have noget fadøl, og vi skal have noget pøller og noget. Jeg ved godt, vi sælger noget af det også. Så er der nogle præmier. Og nogle af præmierne er sponsoreret, andre er ikke. Andre har vi betalt selv. Men det bliver sikkert skide sjovt. Ja, det ved jeg ikke. Vi skal op kl. 4:30. Det ved jeg ikke, om det er sjovt. Nej. Tror du, man skal skylle dem her inden? Det ved jeg ikke. Nå, YouTube. Vi pakker lige bilen, og så kan det være, at vi ses ude ved søen. Er ikke sådan noget? Det gør vi. Nu skal I lige se, hvor flot det ser ud herude hos Hebo. Jeg går ikke fra den her bil her, uden at have noget med. Sindssygt. Fordi der er så meget lort, vi skal have med. Det regner lidt. Vi er klar til konkurrence herude. Vi har sgu buskrydtet, vi har slået græs, vi har klippet græs ned i vandet med len. Det har vi. Vi har forberedt skilte, vi har købt pølser, vi har bestilt fadøl, og vi er klar. Problemet, når man lige tager len ned i søen, det er, at det der søgræs der, sådan noget, det lægger sig. Det lægger sig jo så i overfladen. Og nu tog jeg lige riven i går, men det skal da lige rundt igen i dag, kan jeg da godt se. Det behøver ikke regne sådan her i morgen. Det faktisk ikke gør mig noget. Jeg tror, fisken er mere aktiv så. Men ellers bare tørvejr det her vejr, ingen regn. Ja, det er præcis. Så lige en enkelt solstråle en gang imellem. Ja. Jeg tror bare, vi sætter tingene på plads og låser dem inde. Og så tror jeg bare, YouTube, jeg siger, vi ses i aften. Vildt nok. Det gør jeg. Vi ses i aften. Vi gør klar herude i aften. Der får jeg en fiskelevering. Simon, hvad var du skulle? Jeg skal ud og fejre fødselsdag. Du skal ud og fejre fødselsdag, så jeg tager fisken. Og det er sådan en, vi skal på madklubben. Og så ved I godt, så skal man have den der standard 3-retter. Så skal man have vin til. Ja da. Vi skal op i morgen kl. 4. Ja. Så min strategi er, vinmenu, og så bare hjem og sove. Kl. 9 eller sådan. Jeg håber, jeg kan sove kl. 9. Jeg vil lige drikke et ekstra glas vin, og så man sover tidligt. God idé.
Du fik det lige vendt til noget positivt, du skulle ud og drikke inden. Ja. Vi ses i aften, gutter. I gider ikke se, at vi slæver ting ind fra bilen. Det er konkurrencen, det skal handle om, det her. Det er konkurrencen, videoen handler om. Jeg er helt blæst lige nu. Der sker måske noget spændende. Ja, det gør det nemlig. Det snakker vi slet ikke om nu. Ej, det gør vi Det ikke. er intet at gøre med det her fiskkonkurrence. Slet ikke. Det er et helt andet CVR-nummer. Nu lukker jeg den her. Ja, der er masser i forvejen. Så går hun sgu fisk. Det bliver lastbil den her gang. Der er fuld hus. Hvis alle kommer, der er tilmeldt sig, så er der fuld hus. Det er ikke alle, der har fået betalt endnu. Det kan jeg godt tømme ud i. Ja, lige præcis, men det gør ikke noget. Skal du have hjælp til noget derovre, Sten? Klokken den er 20.00. Og vi skal være ude klokken 5 senest. Så var der del med fisk. Det kan jeg godt sige. Og der var mange. Store og små specialarter. Det bliver en hamrende god dag i morgen. Klokken den er nu 20 minutter over 8. Så jeg passer med, at jeg er hjemme nok omkring klokken 9, når jeg lige er færdig her. Og så er det bare i putkøje. Og så ses vi bare i morgen tidlig. Jeg gik lige herover til pumpen, og så henter jeg lige en hængelås, fordi så kan jeg låse porten, når jeg går herfra. Jeg har en kontrollør, der kommer og tjekker herude ved midnat, og så er alt jo bare, som det skal være. Prøv lige at se det skud her. Hva? Kæft, det er et godt skud, det her. Jeg glæder mig helt vildt til i morgen. Jeg er ikke så god til at stå op tidligt. Så jeg er måske ikke rigtig fisker. Men jeg kan godt lide at drikke en sixpack og sidde og fiske. Det er hyggeligt nok. Det minder mig sådan lidt om, når vi skal ud og salte i morgen på en eller anden måde. Det er bare ikke det, vi skal. Prøv at tænke, det er mit arbejde, det her. Det er fandme skønt. Prøv at se de omgivelser. Fantastisk. Nå, jamen vi ses, når væk ud det ringer i morgen. Der er nogle forskellige ting, jeg skal huske, som jeg 100% kommer til at glemme. Bare vent. Jeg kommer 100% til at glemme det. Vi ses i morgen. Godmorgen. Godmorgen. Klokken den er nu 5:30. Vi har været oppe i halvanden time. Nu er der konkurrence. Der er allerede ret mange mennesker derude. Der er mange fiskesøen også. Det er der. Så skal vi lige prøve at kigge derude. Er den god, kaffen? Den er faktisk rigtig god. Det er godt. YouTube, I ser mere, når vi skal lige vågne ordentligt op. Vi har ikke lige fået lov til at stå op endnu ordentligt. Var det sådan en stemningsvideo her? Det skal se glad ud. Pre-game. Ja. Ja, vi er heller ikke ude endnu. Nej. Heller ikke på hinanden. Godmorgen. Vi skal lige have sådan en pre-game video. Ja da. Hold da kæft, der er mange biler hernede også. Der. Og det tror jeg ikke er et dårligt spot, det her. Og den er god, den der. Det er en helt god kaffe. Jeg skal lige huske at sige til folk, at de må ikke smide stang nummer 2 ud, når de er oppe. Men de burde være dækket. Ja. Det er dejligt, hva'? Jeg har lige taget 2-3 billeder, det så fandme flot ud tidligere. Ja. Dernede tog ned af her. Det Ja. så godt ud. Og det var efter pause, man godt måtte rykke plads i. Jo, lige præcis. Lige præcis. Det var faktisk en god idé, var. Hvis serviceniveauet lige skulle en my op, så lige rende rundt med sådan en lille kaffe. En kaffevogn. Det er faktisk for ringe. Det beklager jeg. Det er ikke fordi, de er svære at få øje på. Nej. Nu vågner alle naboerne også i hvert fald. Ja, det gør de. Så nu jeg starter den, så kommer der en reklame. Godt, så er vi i gang. Jeg fik et chok der. Det var ikke engang en minut. Så er vi ligesom i gang. Høj, for satan der. Det er godt, Magnus, det der. I løb. Hold kæft, men ham der, han har prøvet det før. Der kom sgu også en der. Det er nok ikke i vinterfest på størrelse. Jamen, det kunne være den mindste. Gud ja, det er jeg Det sgu kunne ikke det tænkt godt på. være. Nummer. 6. 074. Hej YouTube, jeg synes lige, I skulle se Simon, der sidder og drikker squash her klokken 8 om morgenen. Jeg siger, det er jo egentlig bare juice med brus i, sådan squash. Kan du lige give en lille status på dagen? Status er,
at der er virkelig dejligt i solen her, hvor jeg sidder lige nu. Og folk, de har fanget en del til at starte med. Nu stiller det lidt mere af, særligt nede i vores ende, hvor vi sidder. Nede i bunden, der er der stadigvæk meget aktivitet. Jeg tror, vi har hævet omkring 80 kilo op nu af søen, og vi satte 350 kilo ud i går. Og vi har været i gang i hvad? 1,5 time. Men virkelig gode vibes, god stemning. Det har indtil videre fungeret, alt det vi har forberedt. Det var en basse, den her. Hvad var den? Knap 3, eller hvad? Ja, 3 eller andet. Fint da. Tak for en fed konkurrence. Jeg håber, I havde det sjovt. Ellers om ikke andet, så er der en god pølse og en kold øl. Det kan jeg også noget. Der er nogen, der har vundet de forskellige kategorier, og nogle af de samme. Men vi tager lige 4 kategorier først. Så jeg synes, vi skal starte med at se Michael Jørgensen heroppe for den mindste fisk på 0,35 kilo. Så skal vi have nummer 28, Bertram. Ham skal vi også have op. Det er den største guldørred på 2,89. Lige sidste øjeblik, der blev den største fisk fanget. Nummer 38, Nikolaj, 4,76. Sidste mand i første omgang her. For flest fisk, 8 styks, Magnus. Der er ikke lige plads på gavebordet, så jeg vender lige tilbage lige om lidt. I får lige det her, gutter, I skal herover. Simon, kan du lige komme med kamera og lige tage nogle billeder? Simon og jeg gerne lige vil slutte af med at sige tusind tak til alle sammen for at møde op. Vi har ikke turde håbe på, at vi skulle se så mange herude i dag. Det er helt vildt. Det er ikke den sidste konkurrence, vi holder. Der kommer en mere i efteråret. Vi skal nok lægge det op på de forskellige medier. I alle sammen, I er selvfølgelig lov til at blive hængende med og uden fiskestang. Der er nogle pølser, der skal spises, og noget øl, der skal sluges. Endnu en gang tusind tak for en fantastisk konkurrence. Og I må have en herlig weekend alle sammen. Nu står vi på dagen. Vi er lige blevet færdige med konkurrencen. Lige en hurtig evaluering. Vi er trætte. Vi er glade. Virkelig godt arrangement. Det gik virkelig godt. Vi har fået ros fra mange af gæsterne. Vi ved jo ikke helt, hvad vi skal forvente. Altså, hvad skal man forvente af et arrangement? Så det er jo let en first. Og det lyder til, at rigtig mange er meget tilfredse. Så det er godt. Nu har vi lige taget det værste og ryddet op. Resten har vi smidt ind i køkkenhuset, så vi på mandag kan rydde op. Vi ses mandag. Hej YouTube, og håber I har haft en hamrende god weekend. Det her Simon og jeg. Ja. Det var vores første konkurrence ude ved søen. Det er ikke så meget, vi har optaget her til YouTube, fordi der var altså gang i den derude. Der var meget gang i den. Der har været gang i os. Ja. Vi er trætte. Det er vi er. Vi er sådan, jeg har det som om, jeg er tømmermænd. Men det har du ikke. Nej, jeg er bare træt. Men sådan har jeg det. Jeg kom hjem fra konkurrencen der, ikke? Og skulle til 30 års fødselsdag ved en god kammerat. Det er også frisk planlagt. Det er frisk planlagt. Vi havde været op der klokken 4, ikke? Og så skulle jeg lige putte ham den bedte. Der er klokken 6:30 eller sådan noget. Så falder jeg i søvn og står op omkring klokken 10. Så kom jeg jo ikke til 30 års. Det var jeg sgu for træt til. Ja. Nu er det mandag! Hold da op. Hvad giver du den? Så hvad skal vi nu? Jamen kan du lige fortælle lidt om Simon for helvede? Fortæl! Vi skal vel lave en walk and talk måske? Hvorfor har man så meget energi? Jeg skal have en kasket på. Jeg har nærmest sådan noget gardinerhår lige nu. Er du sådan en gymnasiedreng, eller hvad? Ja, sådan lidt gymnasiedreng over det her. Simon, walk and talk. Tager os igennem alt. Helt transparent. Hvad synes Simon Varni om konkurrencer ude ved Fiskesøen? Lad os lige tage den. Okay. For og imod. Jeg vil sige... Okay, det skal ikke være en walk and talk. Nej, det skal det ikke. Det så kan jeg ikke koncentrere mig. Simon generelt om konkurrencer og events. Jeg er ikke så meget til det. Nej.
Jeg er meget introvert, Yes. og jeg er meget perfektionistisk. I mit virke som professionel kontordude hos GLS, der var jeg med til at lave en masse konferencer og planlægge det. Det gik altid som smurt, ligesom det også gjorde den her gang. Men jeg bruger bare meget mental energi på det. Det er lidt træls, fordi så fylder det meget for mig mange uger forinden, og især dagene op til. Ikke fordi jeg går nervøs, men jeg går alligevel er sådan lidt tens i det. Det er lidt ærgerligt. Nu har jeg jo så Malte som makker. Han tager lidt mere let på det, men han er også god til det. Jeg er lidt mere en konkurrencemand. Ja, så det gjorde jo hele oplevelsen for mig lidt anderledes, end jeg har været vant til fra tidligere. Fordi der var det kun på mine skuldre. Hvor den her gang, der var Malte her også. Og der, du styrede det. Jeg føler egentlig, du styrede det. Jamen det vidste jeg også godt, fordi jeg ved jo godt, hvordan Simon har det med konkurrencer og med mange mennesker og fiskere også. Altså, Ja. Den tager jeg. Den tror jeg. Det er fint. Så Malte stillede sig op på ølkassen, han har sagt. Fik lige gav en briefing. Vi fik sendt folk ud på pladserne. Det spillede bare, og du lavede opsummering til sidst med præmieoverrækkelser og det hele. Og vi sad og drak kaffe under halvtaget, og der kom en masse gode bekendte. Ja. Og sad sammen med os, og vi havde en hyggelig dag. Det var en hyggelig dag. Det var en rigtig hyggelig dag. Men man er også brugt efter sådan en dag. Altså det tror jeg, du gjorde. Altså stå op der 4:00, Ja. og så for at køre derud. Og da jeg var derude klokken lidt i 5, eller hvad klokken var, der var der allerede mødt folk op. Altså Der holdt 5-6 biler eller sådan noget. Og jeg kunne ikke finde den nøgle til den gate-ting, vi har derude. Bommen derude. Så jeg så jo bare dum ud. Så jeg satte mig ind i bilen igen, eller lod som ingenting. Og så kom alt så nogle minutter efter at kunne lukke os ind. Så ja, der er ingen, og det skal vi også lige kringle, hvordan vi får styr på økonomien også, fordi der er absolut ingen økonomi i at afholde en fiskkonkurrence. Nej, og vi, nu tager vi jo lige med ud til søen. Vi har meget til overs også af alt muligt. Altså, vi havde så mange pølser og brød til overs. Ja. Man skulle tro, det var løgn. Og sodavand har vi købt alt for meget af. Øl, vi fik drukket en fjerdedel af, hvad vi havde købt ind til. Ja. Så er det godt, at vi ikke behøver at betale for det hele. Ja. Altså, vi har ikke engang brugt en pose kaffe, og vi havde købt 4. Så alt var helt ude af... Vi lærer en masse, men og vi brugte meget tid op til. Vi brugte meget tid til at gøre søen klar, brainstorm på forskellige idéer omkring de her konkurrencer og sådan noget. Så det har også taget hårdt på os. Og så endnu hårdere, når man ikke tjener penge på det. Men det er jo heller ikke det, der er mening med en konkurrence. Konkurrencen har altid været for sådan at give lidt til alle de lokale fiskere, som har spurgt efter det så mange gange. Og med den på, det gik jo godt, og vi har fået godt. virkelig god respons. Er du sindssyg, mand? Og vi kan se online også, at folk de skriver lidt, og der var en, der også havde været meget opmærksom på de ting, vi gjorde lidt anderledes fra andre søer, og gav feedback på det, og der var alt positivt. Ja, det er virkelig fedt. Så det gør vi nok igen på et tidspunkt. Det bliver bare lige... Vi skal lige finde ud af, hvordan vi lige får gjort det lidt. Også hvis vi skal gøre det til en ting. Ja, det skal være nemmere for os selv. Ja, det er det, der er til. Og så fandt vi også ud af, fordi vi havde jo søgt ved kommunen og alt muligt, fordi at det var et åbent event. Nå, ja, politiet også. Så i tilfælde af, at alle mulige kom ud og ville drikke en bajer eller et eller andet, så skulle vi jo have tilladelse til det. Og det var også det, vi lidt havde lagt op til. Ja. Det blev så ikke helt sådan. Altså, der kom ikke så mange mennesker ud, som vi havde håbet på. Nej. Men vi fandt jo så ud af, at hvis vi bare har det som et lukket event, Ja. så er der ikke nogen, der bestemmer noget. Privat arrangement. Ja. Og man kan sige, at det er jo privat, hvis det kun er for tilmeldte eller inviteret. Ja. Så det bliver det nok næste gang. Ja. Så vi ikke, igen i forhold til planlægning, at det kører lidt mere smooth med den del. Hvad siger Malte egentlig? Nu spurgte du, hvad Simon mener. Hvad siger du? Jeg synes, fed dag. Jeg synes, det var virkelig fedt. Jeg synes, der var med at se så mange glade og så mange lokale, der bakkede op. Ja. Der var også folk, der kom fra Sjælland, Nordjylland, Sønderjylland. Der var også nogle stykker, som egentlig bare kom, fordi de havde set os på YouTube. Ja. Og så var det ligesom en måde at møde os måske og støtte op. Det var også fedt. Så jeg synes, det var mega fedt. Det er lige dig. Jamen, det er lige mig det der, og at se så mange glade fiskere, det var sgu det hele værd. Ja, jeg skulle lige til at spørge, om vi skulle sende Pepsi Max, men det skal vi ikke. Der er nok derude. Der er sodavand derude, ja. Nå, skal vi tage ud og se til søen, hvordan det ser ud? Der har været virkelig travlt ved søen. Altså, konkurrencen var slut kl. 14. Så kom der bare folk. Så selvom vi havde lukket søen, altså en halv dag, kan man sige, så har omsætningen den dag næsten været lige med en normal lørdag. Fuldstændig åndssvagt. Og i går søndag, virkelig god. Ja. Og mange af dem, der har deltaget i konkurrencen, kunne vi se, også var der dagen efter. Og på dagen efter konkurrencen, der var lige nogen, der skulle ud og fiske også. Det er simpelthen vildt. Men man kan også sige, at vi satte jo 350 kilo ud, og der blev fanget
100 og nogen af 90. Ja. Så folk vi var også bevidste om, at der er mange fisk tilbage, og der var mange af de sjove fisk tilbage, fordi der blev ikke fanget særlig store fisk, men der er sat mange store fisk ud. Han kom ud i Sten den aften der med 10 store fisk på omkring 7 kilo, måske mellem 6 og 7 kilo. Og der blev ikke fanget den eneste, desværre. Det er vildt. Jeg troede, det skulle stikke fuldstændig af til at starte med. Der folk, de fangede med mange fisk. Hold kæft, vi fik travlt. Det første kvarter, ikke, og der blev bare fanget 30 fisk eller andet. Ja. Jeg skal lige slå en streg, nu skal derud. Du kan simpelthen ikke slå den derude? Nej, det kan jeg godt. Du skal ikke, du må gerne. Nej, nu siger du, jeg skal, så holder jeg mig. Jamen, jeg kom bare til at tænke på, jeg kan bedre lide at stå ude i det fri, jo. Ja, det kan jeg også. Hvis der er undskyldning for at stå udenfor og pisse, så gør jeg det. Jamen, nogle gange derhjemme, så kan jeg finde på at bare gå ud i haven. Ja. Det vil jeg hellere. Det kan jeg ikke, fordi så skal jeg stå ved altanen og pisse ud i gården. Nå, lad os tage ud til søen. Så skal vi lige ind og se, hvordan det står til. Skiltet også? Skiltet? Det ved jeg ikke, om jeg viste. Måske der er ude at hente den. Det kan jeg ikke huske. Det er meget fint. Det er virkelig fint. Den er lige lille nok, men altså, hey. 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 Det ligner sig selv, hva'? Ja, vi var sådan efter konkurrencen. Vi ind i køkkenhuset, vi skal væk. Nu skal vi ud herfra. Der var ikke nogen, der skulle til at rydde op der. Nej, det gad vi altså ikke. Så lige pakke det ind i bilen og tilbage på lageret. Nej, glem det. Ej, vi har egentlig været ok gode. Ja, det har vi. Det har vi faktisk. Så det der er tilbage, det er vel bare sodavand og kaffe og sådan noget. Det her, det er jo så lidt træls, jo. Altså, vi kunne lave et YouTube-klip, eller en Facebook-klip, hvor vi siger, at der er gratis sodavand i køleskabet. Det er bare træls, fordi vi ved, der kommer en herud så, og tømmer. Ja, der tømmer det hele. Tømmer det hjem til. Ja. Det er simpelthen... Fordi det ville jo have været fint. Ja. Så havde det været hyggeligt. Ja, det havde det. Fordi så havde det lige været til et par dage, hvor folk lige kunne gå op og snuppe en. Men der kommer en eller anden. Man ved det bare. Nå, vi... Jeg lyder som sådan en voldhater nogle gange. Det er helt vildt. Det skal jeg stoppe med. Lyder du som en hater? Jamen sådan en mistillid. Nå, men det er fordi, man har oplevet så meget herude. Hvis du skriver Fiskesøen inde på Facebooken, at der er gratis sodavand i køleskabet, så bliver det tømt lige om 2 minutter. Så kommer der lige en og henter dem alle sammen. Vi får lige ryddet det her op. Ikke, Simon? Ej, ved du hvad der er her? Der er morgenvand. Nej, jeg skal have en squash. Fedt. Let's clean up this kitchen, Simon, and let's get back to work. Så den konkurrence er afholdt. Og jeg tænker, det er det for den her video, Simon. Det kan være, det er en lidt kortere video. Men så handler den så også bare om konkurrence. Fiskekonkurrence. Ja. Jeg tror, vi vil sige tak, fordi I gad at se med. Ja. Fantastisk. Sjovt at holde konkurrence. Nu har vi prøvet det. Det blev en succes. I hvert fald på omtalen. Ikke sidste gang. Nej, det er ikke sidste gang, nej. Du vil gerne holde en parkonkurrence næste gang. Ja, en i efteråret her. Og altså ikke for kæreste par, men for makkere. 2 og 2. Det må gerne være kærester. Sådan en holdkonkurrence. Ja. Du kan godt det nu, så husk lige at trykke like. Og subscribe. Og subscribe. Og hvis du har en idé til, det må gerne være meget anderledes, fiskekonkurrence. Det behøver ikke at være helt standard, som man plejer at holde det. Nej, det må gerne være lidt sjovt. Det må det gerne. Så skriv, kom med ideen nede i kommentarsporet. Så tager vi den med på whiteboardet. Ja. Vi ses i næste video.